I dag er det tirsdag, og solen skinner, og jeg er på vej ned til sejlklubben, hvor vi skal have en mega fed træningsaften sammen med ungdomsafdelingen. Når man kommer ned i sin sejlklub, er det super vigtigt, at man føler sig velkommen, og man kan mærke, at man ligesom selv er en del af fællesskabet. Derfor er det vigtigt, at man også giver de unge lidt medbestemmelse, og ligesom giver de unge mulighed for at sætte sit eget præg på sejlklubben. Som I kan se bag os lige nu, er vi ude at undervise. Det gør vi hver uge. Og lige nu øver de lidt med at signe en lille bane. Vi har nogle nybegynder ind imellem her, som ligesom skal få en føling for båden her. Og udover det at være træner hernede som frivillig, så sidder jeg også i bestyrelsen og ligesom har en finger med i spillet der, kan man sige, ved at vi unge ligesom har et præg på selve sejlklubben, og hvordan ligesom sejlklubben skal forme sig, og hvordan den ligesom bliver udviklet, så vi sikrer, at det ikke kun er de gamle, der står for det hele, men at ligesom de unge også får en stemme. Ved at lade unge sætte sit eget præg på klubben igennem f.eks. bestyrelsesarbejde, styrker man de unges tilhørsforhold til klubben. Beliggenhed, det kan sejlklubber ikke gøre særlig meget ved. Vandet ligger ligesom der, hvor det gør, og det må man jo så bare indrette sig efter. Jo tættere man kommer på byerne, desto flere medlemmer er der også at hente. Det er klart, der er mange flere mennesker i byerne, og så er der også rigtig mange unge voksne i min alder, der flytter ind til byerne for at studere. Men hvad så med herude på landet? Hvordan kan sejlklubber herude gøre sig attraktive over for unge, når der bare ikke er særlig mange unge herude? Det, som vi gør her i Ramløs, det er, at vi udnytter, at vi har en søsterklub oppe i Gilleleje, som ligesom også er ude på landet. Sammen med Gilleleje Sejlklub kan vi så lave de her sociale arrangementer, hvor vi ligesom hæver sejladsen til noget mere end bare træning efter træning, men hvor det også bliver noget socialt, og hvor der bliver skabt noget mere værdi for sejlerne. Og det er altså sådan et arrangement, vi har her i aften. Vi har jo lænet os lidt op af det her samarbejde med Arresø, fordi det giver os noget afveksling. Vi har noget sø. Det er et lidt mere beskyttet område. Vi har det her community omkring havnen og sejlklubben her, som er helt fantastisk til den her type arrangement, som vi har kørt af i den her weekend. Ikke kun vandaktiviteter, men også på land, så rundbold og fodbold og legeaktiviteter. Og så bruger vi det også lidt i forhold til at kunne samle nogle flere unge mennesker. I forhold til, at vi måske ikke er så mange af de unge medlemmer endnu, så kan vi jo ligesom samle og egentlig blive en stor flok på tværs af de to sejlklubber. Vi hjælper hinanden med idéer på tværs. Så hvis vi sidder med et eller andet og siger, hov, nu skal vi ud og sejle. Dansk Sejlunion har fat i os, så spørger vi med ud og sejle i en eller anden bådtype. Jamen, så spørger vi Gilleleje, hvad skal I ikke med os? Så vi bruger det på den måde også til ligesom at føre hinanden videre og komme med noget initiativ til noget nyt og noget inspirerende til de unge på, i klubben, ikke? Præcis. Altså, vi lægger ud til Kattegat. Det er jo helt unikt for os. Altså, jeg synes jo, at det, der giver noget ekstra, det er jo også at komme ud og få noget bølgeskub og opleve, at det er også hårdt. Og det synes jeg faktisk, at vores unger der, de har fået nyt godt af. Og det synes jeg, altså, det er jo en udnyttelse af vores lokale beliggenhed så tæt på Kattegat. Der er jo ikke ret mange sejlklubber, der kan sige, at de kommer ud til nærmest åben hav. Som de her er altså med til at gøre sejlklubberne super meget mere attraktive for unge. Bare fordi man er ude på landet, kan man altså sagtens udnytte sin beliggenhed til at lave de her fede tilbud til unge. Resten af den her weekend kommer til at stå på masser af fed aktivitet for sejleren. Men jeg skal videre, for jeg skal med ud til en anden sejlklub for at se, hvordan de gør for at tiltrække deres unge. Før vi fortsætter, så bliver vi lige nødt til at spole tiden tilbage. Det er den 18. marts, og vi skal lige holde stemmen lidt ned, fordi lige herinde bag ved mig, der er vi lige nu i gang med at afholde Ung Sejlklubben.
Kongens Angklub, det er et super fedt sted, hvor unge kan lære, hvordan de kan få mere medbestemmelse i klubben, og samtidig kan de også bare opnå en hel masse ny viden og nye færdigheder. Jamen, jeg synes bare, det har været sjovt det hele, og ja. Det bedste i dag, det har nok været, at der har været en masse spændende folk, som har talt om en masse ting, som giver ret god mening for os som trænere og unge i sejlklubben. Vi synes, det mest interessante har nok været om sejlere, fordi så kan man kunne høre om deres historie, om hvordan de kom ind i alle de her sejlersteder og sådan, ja. Man kunne sådan lære os om andre joller, end dem man sejler i sin egen sejlklub. Ja. Ja, vi kunne helt klart bruge det hjemme i klubben til mere indflydelse og hjælp. Ja, det vil jeg også sige. Og ligesom sådan rette snor til ligesom at bruge hjemme i klubben. Det var Unge Sejlklubben, og det er altså et mega fedt event at sende sine unge sejlere til, hvis man gerne vil have, at unge får mere indflydelse i klubberne. Men det var helt tilbage i marts, og i dag der er det blevet sommer, og jeg er taget ud til Nivå Bådelag. Det besøg, jeg har glædet mig super meget til, fordi de har det her social surf-koncept, hvor unge ligesom selv har indflydelse på surftræningen. Jamen, vi har jo haft ungehold hernede i de sidste 15 år i Nivå Bådelag. Et forbud for voksnehold. Konceptet er sådan set, at vi leger os ret meget til det hernede. Det vil sige, at vi lægger selvfølgelig vægt på, at de skal lære surf. Det er det, de er kommet herfor. Men vi lægger lige så meget vægt på det sociale, og at de får nogle gode relationer til hinanden. Man kan sige, at hovedemnet er selvfølgelig windsurf hernede, men det er, der er en hel del vandleg med i det, og en hel del hygge og socialt samvær også. Altså jeg på et tidspunkt her tidligere på sæsonen fik jeg lyst og tanker om, at jeg rigtig gerne ville prøve at komme i gang med IQ-foil. Og så har der været super fine muligheder for, at jeg kunne komme herned og få lov til at låne udstyr, og så have fri mulighed for at komme de dage, jeg har haft mulighed for det, og så komme ned og prøve at blive bedre til at flyve på foilen. Vi har jo alt det udstyr, man skal bruge hernede selvfølgelig til undervisningen, men de unge kan også komme uden for undervisningstiden og bruge det udstyr, der er hernede. Og så kan de sådan set bare komme nogle stykker sammen og tage ud. Vi har redningsbåde nede i havnen, og snart de bliver 16 år, så har de fleste af dem hernede fået speedbåtskørekort. Og så kan de ligesom selv hjælpe hinanden med at hente hinanden ind, hvis det skulle blive nødvendigt, men sikkerheden er i orden, fordi de ved, at de kan gå ned og tage en båd. Kæmpe frihed af udstyret ligger hernede, og man ligesom ikke får lov til at prøve noget, inden man selv skal i gang med at købe noget. Så det har været en kæmpe frihed. Jeg synes også bare, at vi har et virkelig godt fællesskab, også for unge. Mange af de her føjlere også, og så også på min alder og steder. Vi mødes os efter, og også har nogle møder og sådan noget. Altså, det er fedt at have indflydelse på træningen, fordi at jeg synes, det er i hvert fald fedt at se, at mit smil påvirker de unge smil, der også er omkring, og hvordan vores oplevelse også bliver deres oplevelse. Når man er ung, er sådan nogle her tilbud mega fede. Man har travlt med både skole og arbejde og også sine venner, og det kan være svært at finde tid til, hvornår man ligesom skal dyrke sin sport. Så den her fleksibilitet og det, at man bare kan komme ned selv og styre og tilrettelægge sin træning, det gør det så meget nemmere og mere attraktivt at være en del af.